Hej YouTube, eller hey YouTube. Jeg glæder mig til den her dag. Kan du gå væk, gå væk, gå væk? Jeg glæder mig til den her dag, fordi at vi skal spille. Jeg har faktisk ikke glædet mig. Men det er i dag vi skal spille Kit PvP. Så hurra for det. Men jeg løber derind, okay? Vi tager til løb. Woohoo! Ej, det er sjovt. I har lige lavet det. Ja, så okay. Hvad starter med? Hvad er Kit PvP? Men overhovedet ikke noget her. Blik. Hvis jeg så gør sådan her, så kan man ikke se mig, vel? Okay, jeg prøver. Nej, okay. Der kommer man så åbenbart ikke op. Nej, du har ikke nogen ting. Nej, nu er jeg helt nøgen. Nej, ikke. Nej, hvad skal jeg nu? Okay, så må jeg da bare vente. Så vil jeg vente. Okay, så løber jeg bare lige rundt. Hvad står der her? Kit General. I'm coming home. Coming home. Tell the world I'm coming home. Okay, stupid Ash. Okay, jord. Grib mig! Ej. Portal til Tropics. What the fuck? Er jeg bare nuttet? Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er tropisk. Hey, vi ser noget site. Ej, jeg ved ikke, om det er site her, men det er ret sjovt, tror jeg. Jeg skal bare hoppe ned. Jeg skal også lande i vandet. Sådan nu. Ja, okay, det gør de andre også. Whatever. Så løber vi hernede. Nå, det er PvP. Ej, hvor sjovt. Ja, det er det. Ikke. Okay, efter ham der. Det er vist PvP. Det er meget sjovt PvP. Fuck. Det er PvP. Det er PvP, fuck det. Whatever, så spiller vi da bare PvP. Hey, okay, fuck. Dø, din gris. Ej, okay, jeg kan lige vi ser, om der er noget herinde. Ellers så tager jeg bare Skywars igen. Eller Zombie Infection. Eller ja, Skywars igen. Han skal dø. De kan sgu da ikke bare sætte ild til mig, bare fordi de har det der. Hey, nej. Han løber efter mig. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg har ikke noget på mig. Hvorfor er jeg ikke awesome til sådan noget her? Ja, jeg kan flyve til noget. Okay, efter ham der. Fuck, det er dårligt Kit PvP her. Vi skal sgu da bare gå rundt og nakke hinanden. Og jeg vil ikke dø. Men det vil han. Han har et sværd. Det var fordi han havde et sværd. Så må vi... Hey! Fuck! Fuck, hvor sygt. Enderpearl. Nå! Fuck. Hey! Nu har jeg sgu også svært. Mana. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor er det sjovt. Kan I se det? Svær. Ikke svær. Mana. Nej, vi skal videre. Nej, så skal vi videre. Men hvis vi skal videre, så skal vi den der vej. Skal vi tage en vej. Kom så, lille hest. Kom så, lille hyphest. Jeg siger hyphesten. Sig jeg hører. Nå ja. Woo!
Nej. Hvorfor kan man egentlig ikke lande på skyerne? Hey, han havde fuld diamondrustning. Ja, vi er begyndt. Fuck, hvor er det? Nej. Du skal ikke sætte ild til mig. Ikke sætte ild til mig. Løb. Han er efter mig. Hey. I'm gonna run in my house. Sweet man, sweet. Halleluja. Løb! Hvorfor er de egentlig så undmod mig? Hey. Fuck ass. Hello fuckers, I'm Romeo. Hey, drop. Det er ikke drop. Kid fight. Så skal vi smadre dem igen. Nej! Woohoo! Nej! Nå, pis. Fuck. Nå, det er stadigvæk en anden person. I hate it. Kid fight. Hey. Nej, fuck. Little thing. You never teach us. Nej, seriøst. Hvorfor kan jeg ikke bare få lov til at leve? Okay, whatever. Nej. You never learn. Ej, fuck. Okay, jeg er derude i, hvis I ikke har set min episode 1 eller 2, så synes jeg, I skal se den. I behøver selvfølgelig ikke. Her, Ender Pearls. 14 Ender Pearls! Fuck, hvor sygt. Awesome. Kom nu. Bam. Nej. Så skal der skydes. Ham den skal dø. Nej, for... irriterende. Hey! Nå, der er også en, der faldt bare igennem. Nej. What? Ej, hvor sjovt. Whatever. Hey, det er nether. Nej, fuck. One die fucking shit. Dø, din kanonkugle. Ha, fuck! Hey, du ved godt, der er vand her rundt omkring, ikke? Nej. Ikke alligevel. Nå, ser jeg derude. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med på den her video. Jeg ved godt, jeg ikke har snakket så meget. Altså, det gik altså... fucking. Jeg synes altså, det gik sindssygt sjovt. Altså, det ser sjovt ud, og jeg tror også, vi spiller Kid PvP næste runde, for at snakke måske lidt mere. Men ellers så altså... Fuck, din dumme... Ellers så tror jeg altså bare, at... Altså, jeg vil sige tak, virkelig tak, fordi I så med på den her video. Og jeg håber virkelig, I vil